Føler du dig afhængig af sociale medier? Ja. Ja. Okay. Hvor lang tid bruger I på internet om dagen? Ret meget af min dag. Jeg tror 3-5 timer eller sådan noget. Har I tænkt over, om de ældre har problemer med at bruge den moderne teknologi? Jeg har også en mormor. Ja. Ja, hun har også lidt svært ved det. Så Ja. Går du på internettet? Ja, det har jeg. Jeg har en veninde, der har lidt svært med det. Ja. Er der nogen, der har hjulpet hende? Ja, det tror jeg. Hun har en, der kommer og hjælper hende med at kigge på det, ikke? Men det er ikke så let. Synes du, at teknologien er ved at overtage verden? Ja, på en måde. Det begynder vi være. Oplever du også, at ældre kommer ind og handler her? Som sagt, de vil gerne, men det er jo nyt for dem, så de har lidt svært ved at betjene det, ikke? Men altså, jeg synes da egentlig også, der er mange ældre, som egentlig er okay med på det, ikke? Ja. De mennesker, som du har oplevet, har haft svært ved det. Vil de gerne have mere hjælp til det? Altså det tror jeg helt sikkert godt, de vil. Men jeg tror bare lige, man skal over den der ved, at hvis jeg får hjælp, så kan jeg godt finde ud af det. I stedet for det der med, hvis det er nyt, og så skal jeg også bede om hjælp til noget, jeg måske ikke ved, om jeg kan finde ud af. Jeg tror også, det er det, der stopper dem. Hvad synes du om, at der bliver sendt robotter ind på plejehjemmene i stedet for hjemmehjælpere? I forhold til den menneskelige kontakt, som jeg mener betyder rigtig meget, altså som burde være primært plejehjemmene, der kommer den lidt til kort der, fordi det synes jeg ikke, så er det nemmere at sende en robot ind, og så vil der stadig være nogle ensomme gange mennesker, der ikke rigtig kan bruge det til noget. Ja. Kender du nogen, som slet ikke kan bruge det og ikke har fået noget hjælp? Ja, min gamle mor for eksempel på 83, altså hun kan jo ikke slet ikke bruge det overhovedet. Ikke, når du sådan, man sidder i selskaber, alle sidder med deres telefoner og deres iPad, og ligesom glemmer, at vi skal være sammen om det, vi nu er sammen om. Det synes jeg godt, det er lidt kedeligt. Ja. Der er mange af de gamle ting, der forsvinder, hvad man laver med hinanden og sådan noget. Det er det, der ligesom bærer det. Synes du, at vi har svigtet de ældre? Altså, at vi ikke har hjulpet dem nok? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det har gået for stærkt. Men selvfølgelig er der også blevet kaldt ind til, at de kan komme på forskellige kurser, og de kan gå på noget, forskellige netværkshalløj, men dem, der ikke kan gå, og dem, der er dårlige til at komme rundt, de lærer det jo ikke. Altså sådan ved jeg med min egen mor, hun kan ikke tage ud nogen steder. Hun er meget, meget dårlig gående. Så på det synes jeg godt nok, det har gået lidt for stærkt. Går du på internettet? Ja, men jeg kan ikke. Jeg kan ikke finde ud. Nej. Har du fået noget hjælp til det? Nej. Savner du lidt hjælp? Ja. Kunne godt tænke dig, at der kom nogen og hjælp med det? Ja. Ja. Synes du, at teknologien er ved at overtage verden? Ja, på en måde. Hvad synes du om, at der bliver sendt robotter ind på plejehjemmene i stedet for hjemmehjælpere i fremtiden? Har man snakket om det? Det synes jeg faktisk, det var helt dårligt. Har du en mobil? Nej. Telefon? Okay. Så begynder vi bare. Har du en mobil? ja, Ved du, hvilken slags det er? en Samsung. Ja. Den. Okay. Hvad bruger du den ellers til? Ser du film, eller spiller du på den? Spiller. Har du en iPad? Ja. Bruger du også den meget? Ja. Ser du film på den, eller spiller du også bare på den? Begge dele. Ja. Kender du Facebook? Ja. Bruger du? Har du en mobil? Ja. Hvilken slags har du? En iPhone 6. Okay. Ja. Har du en iPad? Ja. Hvad laver du på den? Spiller du, eller ser du film? Eller? Spiller. Bruger du den hver dag? Ja. Ved du, hvad Facebook er? Ja. Har du det selv? Ja. Oh. Ja. Har nogle af dine venner det? Ja. Og du er på internettet? Ikke mere. Desværre. Efter at jeg blev flyttet herud. Må jeg spørge, hvad plejer du at bruge internettet til? Hvad siger du? Hvad plejer du at bruge internettet til? Det var jo indskrænket til sidst til at kommunikere med mine børn.
Savner du den kommunikation? Ja, det gør jeg.